Give me a beat. Okay. Vi starter altså her. Hvornår er sådan et træf fedt? Det er det altid. Det rimer på, at vi starter 9:30. Alright. Hvad så til jer? Navnet er PERFOA. Det her bliver en god dag. Nu skal vi have det hele op og flyve. Håber at det bliver okay 26. Vores moderator det er Ulla Gunge. Hun giver den op for både gamle og unge. Til alle de nytilkaldte. Selvfølgelig så skal vi klappe af de nyvalgte. Men vi skal ikke altid stille ungdommen op på en skammel. Så vi skal også klappe af de gamle. Vores kamp mod arbejdsgiverne kræver store cojones og en chef ligesom Monas. Yes, jeg troede det var striber. Det her, det er FOA's Justin Bieber. Og måske skal vi strække, men først så skal vi synge Birte Kjær Kjell Hej. Ja, undskyld det palaver. Jeg troede det var striber og farver, men det var bogstaver. Så er du dum i dit hoved. Her omkring der er vi knaldrøde som Birtes gummibåd. Og vi tager ikke den sædvanlige tekst. Den her overenskomst er ikke den allermest kompleks. Man skulle tro det var umuligt, men den er tilsyneladende rimelig overskuelig. Med de der rammevilkår i ramme alvor, nu går vi ind i nogle vilde år. Du ved, at det handler om kroner og øre, ikke procenter. Og det er ikke noget, som vi skal ændre. Det er til at forstå, modsat det økonomiske råderum. Det er lidt af et gåderum. Det er sådan lidt hvis og så fremtid. Det er halv spot om og halv Excel-side. Ja, vi skal fandme sørge for bæredygtig, fleksibel uddannelser. Og så er der puljer med et formål, så vi kan løfte alle de fælles hårde mål. I dag er vi til træf, og det ord i sig selv lyder lidt som vores makker i 3F. Så vi skal ikke bare gå i zero, vi skal være ultimativ frem til ultimo. Og jeg er jo ikke matematiker med styr på cosinus og sinus. Men Mona fik klap selv, da hun sagde, at det ikke gik i minus. Nå, du kan godt tælle dig selv, at vi har brug for en grundmodel. Men der er fandme et håndtag, der skal hives. Det allervigtigste er, at TR trives. Det er det vigtigste på den ligning, for vi mødes alle sammen af en madvareprisstigning. Så vi er alle sammen ude og tælle knapper, men Mona hun har udslået lyttelapper. Og så står der en ting på hendes computer, det er, at vi trods alt har brug for en hel del nye rekrutter. Så vi skal ind i kampen. Vi tilkalder Karl Johan, du ved, lidt ligesom svampen. Han er professionel knaptæller. Du kan kalde ham mester eller økonomiprofessor. For rådrum gør man hjerne til vælling. Det er i hvert fald ikke en lageroptælling. Det er et eller andet med statskassen, og du er en heldig asen, hvis baselinen hæves her på bassen. Det er det, jeg kan forstå. Hvis fremtiden ligner nutiden, så er det nemt at spå. Her i den her tegning, der skal vi ligesom lave en holdbarhedsberegning. Og det er vigtigt, at vi har styr på vores gloser. Beregninger er i hvert fald ikke det samme som prognoser. Okay, jamen det er lige før jeg lammer. Jeg har så lavet nogle søjlediagrammer. Det her det er velstand, det her det er fritid. Og der skal så være cirka det samme på hver side. Og det er så her, Karl Johan laver en dybere levering. Jeg forstår ikke helt det der med, at vi optrapper vores servering. Altså, jo rigere vi bliver, jo mere vi har af forskellige gange tjeneste. Men det er så ikke det eneste. Det skal passe sammen, ellers så går vi kold. Du kan bare spørge Karl Johan eller William Bomol. I hvert fald har jeg forstået en ting. Det er vigtigt, at der er balance i, at vi skal i sving. Hvis vi alle sammen får mere fri, så sidder vi alle sammen og ser Vild med dans. Og det er uholdbart for vores statsfinans. Men så skal arbejdet måske laves af andre. Men folk bliver altid så sure på indvandrere. Så måske bliver det til en fortabelse. Vi skal være enige om, hvad er værdiskabelse? I det private, der er der altid overskud. Hvis man kunne kvantificere menneskelighed, det vil være et nybrud. For ellers så vil de bare afvikle vores velfærdsstat og gøre det hele privat. Og det er lige før vi besvimer. Men vi kæmper for flere formelt aftalte timer. Det handler om kroner og ørerne. Og af en eller anden grund, så skal de private bare ikke være lønførende. Men nej, du kan padle, du kan paddle. Nu byder Mona op til debatbattle. For Mona, hun har et eller andet med økonomer. Hun synes som regel, de er lidt nogle gnomer. Og kommer med et saftigt udbrud omkring arbejdskraftudbud. Det er svært at fatte, men der kommer ligesom bare flere og flere atypiske ansatte. Det handler om tal, men det handler om ordentlige forhold. Det er klart, at man bliver mere produktiv, når man ikke går kold.
Mindre grov udnyttelse. Færre 0-time kontrakter og meget forflyttelse. Nu begynder debatten at spille, men nu siger klokken, at Mona altså skal tie stille. Slægt skal følge slægters gang. Vi ser nogen ved film om sektorførernes sang. Fordi hvis der er nogle arbejdsgiver, der skal udskilles, så er det vigtigt, at få er fælles. Det er først der, vi rykker. Ingen kan klare sig helt alene. Ikke engang Superman Thomas Brygger. Vi skal få være fremtidsforvandlere, så lad os stille om til de 4 forhandlere. Hvem er det, der står tidligt op hver mandag? Det er selvfølgelig vores boss, frøken Tanja. Hun er ikke typen, der skrider. Mere uddannelse, både efter og videre. Og der er forskel på pensionen, alt efter om du er i kommunen eller regionen. Og vi er sådan lidt trætte af løngabet. Det synes Tanja fandme er lidt flabet. Jeg giver hende ret, jeg siger alrighty. Og så stiller vi om til Pia Heidi. Hun snakker imod nedslidning. Det er lige med lykkeskridning og faglig forvridning. Og vi skal ankæmpe dem backstage, altså bag scenen. Jeg er enig, vi kan ikke klare os alene. Nu skal alle de pædagogiske op og stå. Her kommer vores homie Kim H. Det handler om arbejdsliv og fritidsbalancen. Det har jeg allerede rappet om. Tak for chancen. Men hvis der er noget, der er gået i stykker, så skal du bare ringe til Thomas Brygger. Det handler om service og beredskab, og vi snakker højt med en bred flag. Det er bare sådan lidt godmorgen eller good morning. Det handler om en fritvalgsordning. Ikke nok at med, at han er både smuk og skøn. Han kæmper både for din frihed og din løn. Nu skal vi så i venlig zonen. Lars AP, han arbejder ikke for AP-pensionen. Næh, han er fucking flink. Se lige ordspillet der, wink wink. Nå, men I kan rende mig bag i, siger de bag en dør. Og det er der nogen, der kalder for anal nydelse. Og det er så der, man må stikke hovedet ind af brevsprækken og sige, du er ikke visiteret til den ydelse. Fordi der er fandme alarm. Vi ved alle sammen, at jordkloden bliver mere og mere varm. Der er ikke nogen tvivl om, at samfundet savner sammenhæng, og vi løber hurtigere og hurtigere for de samme penge. Og det duer ikke, at vi lusker. Vi skal flexe de demokratiske muskler. Og nu skal teknikken ikke ryge en power joint. Nu skal I stille om til min powerpoint. Det er nemlig rigtigt, det duer ikke, at vi stener. Hvis du er veganer, så kan du lide af alle gener. Nå, så tager jeg så min trykker. Lad os se, om jeg kan få det, når vi brygger. Yes, mine damer og herrer, jeg var rundt til alle zoner og tog billeder med mine mobiltelefoner. Og det er det nye sort. Ja, vi startede med et billede af jeres menukort. Men det der, det er en sammenholdsstøber. Sådan lidt Hollywood-stil med den røde løber. Og I er alle sammen cool som en gletscher, når I spiller smart i MSC i Fredericia. Fuld af iver, det river. Og så er der også mulighed for at lege arbejdsgiver. Så sidder man der med nogle gigabudgetter. At det er fiktive finanser, gør det selvfølgelig lidt lettere. Vi skal ikke tale, vi skal tale lidt. Men vi skal ikke tale om andet, så er det heller ikke så fedt. Budgettet, det er stramt. Og snak om salær i Danmark, det som regel haram. Nå, vil du have lidt ekstra i din lønpose, skal du bare slå en 6'er. Vi forsager DR og al deres gerning. Du skal bare have styr på Monas terning. Ligegyldigt om du er en undersåt eller en af de der bosser, så kræver arbejdsmarkedet solide klodser. Ja, det er ikke for sjov. Vi skal både have omsorgsdage og mere orlov. Ja, det er vigtigt i huskesedler, men lønsedler, det er sådan lidt, der er mange mænd, der hellere vil vise deres dele, der er ædlere. Og her til sidst, tro ikke, jeg joker. Jeg glæder mig til selv at spille noget FOA-poker. Fordi i hverdagen kan vi have det vildt hårdt, men så kan vi da chille lidt og spille bilkort. Så klap lige af jer selv for en 5'er. Vi skal fandme have blodomløb i alle demokratiske lemmer. Både de varme hænder og de hurtige fødder. Så kan Lars komme og uddele flinkhedsbøder. Så ligegyldigt om du er i regionen eller kommunen, så er du fandme gal med kollegernes trækbasunen. Så det her, det var en fornøjelse, der var ren ligesom Rolf. Selvfølgelig var det 1910, og I var gode til stigolf. Så jeg siger, tillykke til hold nummer G704, F til det O til det A. Tak for i dag, så er der kage.